naboer, de er vigtige. Så dem skal vi snakke lidt om nu. Det her sted her, det bliver relativt sindssygt i fremtiden, tør jeg godt love. Det vi ser her i den røde hjørnebygning, det er det, der hedder Lydhavnen. Nede under det kommer Train med 2 nye sale, sådan nærmest Aarhus Vega. Ovenpå er der et kæmpe hotel på Guldsmeden. De har faktisk også en swimmingpool over i det lille drivhus der. Over på den anden side kommer der et andet hotel. I midten af det hele kommer Kulpladsen. Der kommer en jazzbar. Der kommer Jysk Kunstakademi. Og det er bare alle de nye ting. Så er der jo alt det, der er her i forvejen, og alt det, der kommer i fremtiden. Det bliver en smeltedeal af vanvid. Og det der... Det er hus, det er crazy. Så ligger han lige på der. Ja. Okay. Jeg tror fandme, han lader mig.